70% af jordens overflade er dækket af hav. Et hav, vi skal værne om. Det estimeres, at mellem 5-13 millioner tons plast flyder ud i verdenshavene årligt. En belastning, der truer vores økosystem og mennesker. Plastmaterialet i havene kan genanvendes og omdannes til nye brugbare materialer, såsom byggematerialer, ny emballage eller PET-plast, som blandt andet bruges i møbelindustrien. PET-plasten er inden produktudviklingen blevet omdannet til et certificeret filtmateriale. Et materiale, der udover at være bæredygtigt, også er holdbart og akustikdæmpende. Happy Cave sansestimulerende hule er et bæredygtigt møbel, udviklet af opsamlet PET-plast opsamlet i verdenshavene. Et møbel, der gennem ro og sansepåvirkning giver velvære og trivsel. Forskning viser, at børn i løbet af deres skoledag oplever stresspåvirkning på grund af for meget støj og mangel på ro. Forskning viser også, at små microbreaks i løbet af dagen øger livskvaliteten, øger performance og minimerer stress. Gennem påvirkning af sanserne kan trivselen styrkes. Formsproget i Happy Cave er inspireret ud fra en japansk papirfoldeteknik kaldt origami. Det skaber et skulpturelt udtryk og en lukket og omsluttende huleform, der signalerer tryghed og ro med god komfort. Happy Cave sansestimuli hule er udviklet til børn. En hule, hvor børn får ro og sansepåvirkning. Blandt andet ved hjælp af vippende og beroligende meder, der hjælper til at aflaste stress og uro. Barnet genoplades og opnår bedre velvære og trivsel. Happy Cave har et moderne, hjemligt og blødt udtryk, der appellerer til hygge, ro og afslapning. Et design, der har mennesket i centrum. Filtmaterialet er udover at være bæredygtigt, også holdbart, akustikdæmpende og rengøringsvenligt. Happy Cave er ikke kun henvendt til børn med sanselige udfordringer, men til alle børn i grundskolen, der indimellem har behov for ro eller stimulans. Happy Cave skaber rum til bedre fællesskaber eller mulighed for fortrolighed. Hulen giver rum til barnet, der bedst koncentrerer sig eller oplades i stillhed.